Yokohama Supercup præsenteres i samarbejde med Hadsten Maskiner, Motorsportshop.dk, Pro Bilsyn og Autobottler.dk. Racerbanen Ring Djursland er også vært ved første afdeling af Yokohama Supercup. En klasse, som virkelig har vokset så stor til sæsonen 2013 med den forsvarende mester i pole position. Jeg går efter at komme på det igen. Det skal helst være en etter, men der er lang vej op, så jeg gør, hvad jeg kan. Som det så ud i går, der var Martin Andersen og Jakob Bohm, der så ud til at være værtskonkurrenter i går i hvert fald. Men der var nogle andre bag, der fik godt fart i bilen, hørte jeg til sidst, så det bliver spændende. Vi er helt klar. Helt klar. Den er gået helt igennem i nat og klar til race. Ja. Hvem holder du øje med derude i dag? Hvem bliver dine værste konkurrenter derude? Det er jo specielt Eberhard, og så Hondaen derovre, det er nogle hurtige knægt. Så vi gamle her, vi skal ud og slås lidt med de unge. Jo, men de gamle har jo så også erfaringen, og det tæller vel også? Nå, jeg har kun kørt et enkelt løb før det her, så erfaringen den kan ligge et meget lille sted. Så den skal bare have noget gas. Jamen, jeg mener livserfaring, altså ro på og sådan noget der. Det er jo altid... Det er jo ikke så tosset. Altså, de unge, de kører jo bare med hovedet under armen, ikke? Altså, du er vel sådan lidt mere taktisk i det? Jeg håber, jeg er lidt mere taktisk, at vi kan få dem til at sætte den af et eller andet sted, ja. Det er hårdt felt i år. Det bliver ikke nær så nemt som sidste år. Det gør det ikke. Og det kan godt være, at det kommer noget bag på mig, at de er så hurtige. Den afstand, der er mellem Nikolaj og mig, den er egentlig ikke blevet større, end den var sidste år. Men den er så bare blevet fyldt ud med biler i år, og det er rigtig dejligt for klassen, og det er jeg jo selv skide glad for, at vi har fået så mange biler ud at køre. Ja, spændende skal det blive i hvert fald, hvor vi havde en kommentar fra vinderen af Heat 1, som blev kørt i går. I dag har vi så Heat 2 start her. Der bytter man altså de 8 første. Ud til venstre, Rasmus Vendenbo, start nummer 915. Ronny Bremer, han kommer der slet ikke nogen steder. Nå, jeg ved ikke lige, hvad der sker der. Det gjorde manden bagom heller ikke. Jeg tror, de sad bare og ventede på noget helt andet, eller også så ved de ikke, hvor lyset sidder. Der var i hvert fald helt stillstand, da starten gik, og Rasmus Vendenbo missede altså en ret flot chance. Ja, jeg ser vi det bare. Ham bagved holder også stille? Ja, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg har faktisk aldrig set det der før, men de er da heldigvis afsted og uden problemer. Så. Der er i hvert fald ingen startkampolage, udover at Rasmus Vendenbo næste gang op må være en lille smule mere vågen. Rasmus Vendenbo kørte sig altså til en 8. plads i gårsdagens første heat, som blev vundet af Nikolaj Eberhard, den forsvarende mester fra 2012, og det betyder altså, at man vinder de 8 første. Rasmus Vendenbo, altså startende i pole, kom overhovedet ikke afsted, og ude foran så det som om det så var Søren Marquardt i stedet for, der havde taget starten, hvor vi var ude at køre med Martin V. Jensen. Og et felt, som virkelig har udbygget sig her i Yokohama Supercuppen fra 2012 til 2013. Op mod 20 startende biler her i første afdeling på Ring Djursland, og det er rigtig, rigtig flot at se en klasse, der er i fremdrift igen. Ja, det er godt for dansk motorsport, at vi får lidt flere biler at fylde op i de forskellige klasser. Jeg synes også, de er pænt bemalet, alle bilerne. Der er ikke nogen gamle havet lige imellem eller noget som helst. Det er selvfølgelig også første løb på sæsonen, men stadigvæk det er rigtig, rigtig pænt. Bestemt. Stor ros til alle teams for et flot og hårdt udført arbejde. Og en dominerende bil, så vi også sidste år, er en VW Polo GTI, der ligesom sætter teten. Også her i løbet, hvor det er V. Jensen, der ude foran nu har kørt sig i spidsen, og det er altså en af de biler, man skal have, hvis man skal slå. Ja, det er også en rigtig god bil. Jeg har haft fornøjelsen af at køre et enkelt løb, hvor det godt nok var Polokop her. Det var lige sent nok. Det var lige sent nok på bremsen. Det var ham, der startede 3. position. Mikkel Kildevæld, der er altså lige oppe på Morten D. Jensen. Ja, det var ikke helt fair for Morten D. Jensens der. Og en, der skulle bruge lidt ABS-brems der. Den blev reddet ind igen op i depotssvinget, og ude foran er der altså stadig hård kamp. Det ud som om den hårdeste kamp står på startposition 2 og 3, eller plads 2 og 3, hvor Jakob Bohm forsvarer sig. Super koncentreret her, Nikolaj. Ja, Nikolaj Eberhard altså vandt lørdagens første heat, og så er det netop Jakob Bohm i en, der kører en anden type bil end alle de andre, sammen med Søren Marquardt. Jakob Bohm med sin Honda. På anden pladsen, Søren Marquardt i Peugeot 307 på 3. pladsen, og så er det Nikolaj Eberhard, forsvarende mester, der altså kørt sig op som nummer 4 efter at starte nede som 8. En god kamp sådan igennem hele feltet også, selvom det kun er top 8, der er skiftet om. Men de her Poloer, det er altså nogle rigtig gode små biler til det her.
Ja, og så er det en klasse, altså, hvor man kan få en bred vifte af mærker, der kan deltage, for man kører ud fra et vægt-effekt reglement, som er forholdsvis simpelt. 5,5 kilo gange antallet af hestekræfter, og max 220 hestekræfter. Og så er der noget til succesballast, hvis man kører med trykladning og sådan nogle forskellige komplicerede regler. Man kører også med succesballast, når weekenderne er gået, og hvem har fået flest point og alt sådan noget. Og det skulle jo gerne give smadret jævnbyrdig race hen over sæsonen. Det er jo til ære for os. Ja, og til seerne. Ude foran er det stadig V. Jensen, der sætter teten. Martin V. Jensen, som rent faktisk er i familie med Nicolai Eberhardt, som jo så et eller andet sted kan køre og vente på, at Brormand han kommer op til ham. Han er ikke så langt efter. Nej, han begynder at nærme sig. Så er spørgsmålet om, hvordan der bliver fordelt pokaler, når de vidste, hvornår Nicolai Eberhardt kommer frem. Men det kunne da være interessant at se sådan en lille familiefight. Ham, vi skal have fat i nu for Nicolai Eberhardts vedkommende, det er lige præcis Jakob Borum. Og Borum har også kørt en del år, så han burde ikke være så nemt lige at flyve forbi den, men lad os se, hvad han kan gøre ved det. Nej, og så må vi sige, at han har lavet noget af en kanonstreg, Jakob Borum. Der er en, der lige ikke så, døren var åben på indersiden. Det må man sige ja til. Michael Kildevæld, som vi så før, de havde et lille kys på Morten D. Jensen, men altså forbi endnu en konkurrent. Og når vi lige har billeder af Jakob Borum, så må man også sige, at det er noget af et fantomløb, han kører. Så startede altså ikke nede som nummer 12, men takket være den meget stillestand, der var i starten fra Rasmus Vellenbos side, så fik han altså skudt sin Honda op forrest, hvor der er mulighed for at hente noget sølvtøj. Men må ikke den her, han gerne vil gøre lidt ved det. Og jeg tror, der kommer et angreb her. På ydersiden, den er en lille smule svær på ydersiden, og Jakob burde være i stand til at forsvare sig, i hvert fald gennem det sving her. Den lille Polo, den hænger altså godt på, når det går lige ud, kan jeg se. Nu skal han til at passe på, ellers så kommer han altså på indersiden. Men Jakob har styr på det indtil videre. Lidt for langt ud, Jakob, så er den solgt. Så I bare kommer ned igennem skoven, og burde han kunne lave den færdig. Det var så det. Så op til næste mand. Og jeg har altså Vellenbo. Rasmus, den bedte du selv om, den der. Indbremsning. Den bedte han selv om. Desværre må jeg sige, det er den kloge, når den mindre klog. Men sådan er det jo race. Det var nærmest også det, der måske kom mest bag på Rasmus Vellenbo, der jo altså sidste år vandt Peugeot Spyder-Cuppen. og en meget, meget rutineret og dygtig racerkører, men det var nærmest som om, det går. Den var så sent, den indbremsning, den kom bag på dem begge to. Ja, jeg tror ikke lige, han har regnet med, at han først prøvede ydersiden, så de stak snuden ind om. Men også god respekt for Vellenbo og give ham plads nok, når nu kom så sent ud, når de kører af. Rasmus Vellenbo, der meget, meget sent kom tilmeldt ind i klassen med sin Mini Cooper, og ikke har haft den store lejlighed til hverken at teste eller rent faktisk kigge mekanikken sådan 100% efter. Det er et projekt, man kører, men altså rart at se, at de også kan få en anden type af bil med herfra, hvor vi også er ude at køre med en Seat Leon. Det er altså noget koncentreret ud, men han skal selvfølgelig også bare stige sted. Snart ved at være oppe og have fat i Brormand, som må se om hvem af dem, der skal have pokalen med hjem. Holder altså stadig ude i fronten. Martin V. Jensen. Pæn afstand ned til bror Nicolai Eberhardt, og så er det altså Jakob Borum, og ham der jo kæmper hårdt om... Der lavede en lille snigertræk der på Jakob. Han ventede lige lidt med at gå på gassen, der var Jakob ikke lige med på. Så passer Jakob gear ikke, og så giver vi gas, så har vi lige trukket 10 meter. Det er et godt gammelt go-kart-trick. Yes. Og den virker stadig. Det virker hver gang. Ja, det gør den, og det ser godt ud. Det er flot set, og det er nu også fint til at Jakob, at han helt instinktivt reagerer og træder bremsen, og så er der udsolgt. Så bliver der accelereret, og se her, lige præcis som du rigtig siger, Ronny, hvor meget luft det gav Eberhardt at lave sådan en lille finte. Jeg behøver ikke kigge så meget bagud længere. Nej, jeg synes, jeg kigger bare. Nu skal han have fat i Brormand, inden det er for sent. Ja, nu er det fremad mod Martin V. Jensen. Men to pæne poloer, jeg må sige.
Og det er sådan nogle super sjove poloer. Det er ikke ligesom sådan en almindelig polo-gadebil. Den er sat lidt anderledes op og er faktisk en rimelig hurtig bil, selvom den måske ikke ser sådan ud. Ej, den kan mere end den syner. Og det er jo svært ikke at tænke på den, man ser ude i Carporten, parkeret på villavejene foran hver tredje parcelhus. Men som du helt rigtig siger, sådan er den ikke. Den er jo lettet for en masse overflødige kilo, stribet fuldstændig for alt, hvad der ikke er et racersæde, og retter pedaler og større bremser og tunet motor. Så er det jo ikke helt skidt, når man får lov at pille ved undervognen også. Nej, så går det den rigtige vej. Så er det på slicksteak oveni, så tager vi en god cocktail. Men ret at se, at Jakob Brum tager udfordringen op i sin Honda Integra, som han har kørt med i flere sæsoner, og altid været meget, meget loyal og stor Honda-fan. Og det er jo super fedt for os andre. Giver noget variation og farverig felt i Yokohama Supercup, som tidligere nævnt virkelig er en klasse, der vokser. Rart at se, at man igen har fundet grobund for sådan en klasse i Danmark, hvor der kan være et blandet standardvognsfelt, hvis man kan sige det sådan, under et meget stramt reglement, hvor vi er ude at køre med Anders Rode. Kører en Peugeot 208. Ja, kommer ud igen. Det gjorde vi ikke. Den sidder fast. Ja, godt sagt, Anders. Det er helt rigtigt. Der sidder du ude. Var det igennem nede i skoven? Ja, det tror jeg også. Den blev lige lidt let dernede. Og så var det også en forkert grafik, vi fik på i hvert fald. 208, det er det ikke. Nej, den ser lidt smule større ud. Den ser lidt større ud. Det er en meget stor 307. Den er sgu krympet lidt. Nå, det ændrer ikke på kampen ude foran. Det er stadig Martin V. Jensen, der fører an foran Nikolaj Eberhardt, og så er det Jakob Brum på tredjepladsen. Så kommer der lidt stillestand, hvor vi er lidt længere nede i rækkerne har Per Sørensen i sin hvide Seat Leon kæmpende med start nummer 14. Jeg fik næsten for ærende der. Jeg ved ikke lige, der var ikke meget ideallinje i den. Der blev åbnet godt. Jeg vil sige, ned igennem skoven der, det er et af de steder, hvor at det er sjovest på Djursland, og hvis man bare lige sidder og slapper lidt af for sig selv og noget, så kan den altså hurtigt gå sydlands, den bliver lidt let. Som vi så det skete for Anders Rode, der altså måtte god kamp her. Lide den ufede oplevelse at parkere sin racer ude i sandgraven. Heldigvis så ikke ud til at være stor materiel skade til det, andet end såret stolthed. Og der er Det var meget godt, der var lidt ekstra asfalt der. Lige en escape road op i depotsvinget. Troels tager op i sin Peugeot 206 GTI, må altså benytte den for at få stop på ekipagen og rundt kommer forbi Martin Jensen. Og det skal ikke lyde som om, at det er sådan nogen, for det gør jeg slet ikke overhovedet, men man skal lige, når man prøver at overhælde udenom, så skal man lige tænke sig lidt om, når man går på bremsen, fordi der er knap så meget greb udenom, så der er en god chance for, at man låser hjulene og lige får bremset lidt for sent, som man gjorde her. Det er altså værd at tage med, når man vælger et alternativt spor for at finde vej forbi en konkurrent, som kører i idealspor. Ja, så er der ikke så meget derude. Der er lidt støvet også. Men altså, Brormand er ved at nå op til den førende Brormand. Den førende Brormand, ja. Martin V. Jensen. Og så er det Nikolaj Eberhardt og Jakob Brum, der er nummer 10. Det er altså hænger meget godt på stadigvæk. Han har lige tabt en lille smule terræn, men det er ikke meget. Jeg tror faktisk, han henter ind på etteren også. Ganske fint kørt af den Toyota Corolla, så Timo Wang, der venligt overlader pladsen til de konkurrerende, når man bliver overlappet med en omgang. Ja, spørgsmålet er, om han har brugt sin dæk lidt for hårdt. Det ser ud som om, han understyrer en del ned igennem skoven. Det kan også være lidt pres. Altså, der kan jo komme lidt pres. Nu kommer han ned bagfra, og det er måske den af alle kørende i hele feltet. Ikke nok, at det er den forsvarende mester, men også i familie. Ja. Så alt andet lige er det nok den, du aller nødigt ser overhælden, ikke? Fordi så ved man godt, at man skal høre på det resten af dagen. Især lige mod slutningen. Lige præcis. Sørensen her. Inden at lukke lidt af. Ja, de fortsætter kampen, Per Sørensen og Bjarne Jensen. Ekstremt bred på ydersiden, men prøver at narre ham ved at køre indenom, men har så yderbanen op til næste sving. Så den går ikke helt, tror jeg. De har så en duel i duellen. Ja, altså fuldstændig de to her. Byttet pladser og kører noget herlig ræs. Og så bliver det måske endda lige pludselig et sekundært, at man lægger og kæmper i det her tilfælde om 9. og 10. pladsen. Det er mere et spørgsmål om rent faktisk bare slå ham, du har nærmest. Han skal bare forbi. Per Sørensen lige nu nummer 9, og Bjarne Jensen bag ved nummer 10.
fik han altså givet for meget plads. Vi har prøvet at overhælde Per. Jeg tror, det var Frederik Petersen. Det var det ikke. Det var Mikkel Bang. Og så er vi tilbage ude i fronten stadig. Martin V. Jensen, der fører anden foran Nikolaj Eberhardt. Ja, hvad så bare til, han bruger rigtig meget fordæk. Han kører noget bredere linjer. Man kan også godt høre dækkene, de... Så er spørgsmålet om Mikkel Bang Jonsen kan finde vej forbi Per Sørensen, der ser ud som om han lige gik i stå fuldstændig der. Ja, den... Jeg tror, han har et problem. Nej, han kører stille og roligt, så der er et eller andet, han ikke er helt tilfreds med. Ja, det var en skam på den duel, de havde i gang i. Så er noget tråkkergearskift. Det må være et eller andet. Det lyder da til, det fungerer okay. Ja, der var bare lidt lang tid mellem gearskiften. Ja. Der bliver bremset sent i Bolum med start nummer 14, Bjarne Jensen. Hopper og danser alle steder, og her igen også en meget, meget sen indbremsning. Og så er det de førende. 1 og 2. Vi kan nærmest høre fordækkende skubbe. De får altså lov at arbejde hos Martin V. Jensen. Men okay, det var op til det ternede flag, så der er ikke noget at sige til. Den bare har fået alt, hvad den overhovedet kunne. Martin V. Jensen vinder altså foran Nikolaj Eberhardt. Jakob Borum slutter 3, og Rasmus Vellenbo får kørt sig tilbage op i blandt de forreste. Slutter nummer 4 med Thomas Schmidt som nummer 5. Jensen som vinder af den kongeløb her i Yokohama Supercup. Vi står op. Martin V. Jensen, Nikolaj og så Jakob Borum på en tredjeplads. Ja, men Martin har kørt på stærk foran, og jeg tænkte, jeg gider ikke prøve på noget at ødelægge teamkammeratens bil, så jeg holdt bare Jakob Borum bagved mig, og så går efter toeren. Det virker som om, at det her det er rigtig teamwork, eller hvad? Det er det helt sikkert. Jeg tror, vi har fået en rigtig opsætning på bilerne. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville bede dig, men jeg fik en god start, og jeg ved ikke, jeg tror, de lavede et eller andet med lyset derovre i starten, så det, men jeg fik en god start, kom godt ud af starthullet, og Nikolaj har med mig bagved, så det var alle tider, det her jeg slet ikke drømt om, overhovedet ikke. Nej, altså jeg tænker på, hvis man ser på jeres brystkasser her, så står der kører 2 og kører 1. I skal jo bytte dragt eller et eller andet. Vi skal lige have vendt om. Det er en fejl på teamchefens side, der skulle have stået og køre 15, men jeg ved ikke lige, hvad fanden han tænkte på. Vi må ned og rive ham i nakken. Nå, det er de der nye praktikanter, der skal lære at køre lidt. De skal tage og lære at køre lidt bedre bil, inden de skal ud på banen, tror jeg. Var det ikke dig, der holdt hernede i noget sand? Jeg skulle legetøj med dernede. Hvad skete der der? Jamen, jeg har jo lidt problemer med lidt understyring dernede. Så jeg vil godt søge den indad, så jeg slækker lidt på gassen jo 2 gange, for at lige få bagenden med. Og så tænker jeg, vi tager sgu lige 3. gang, ikke? Men så kom røven helt, og så kunne jeg sgu ikke nå at redde den. Så sådan det. Ja, en drømmestart blev det altså for Martin V. Jensen og Nikolaj Eberhardt. Teamet kunne altså tage en 1-2. Vi er i gang med start nummer 3, og der er en, der holder helt stille. Kommer de alle sammen forbi? Det var så tæt på, alle nåede forbi. Ja, det var det altså. Der var altså noget karambolage der. En bil, der ståler på startgriden, og vi havde næsten alle forbi, men desværre længere nede bagfra er der altså nogen, der er ramt. Det er i hvert fald Anders Rode, som vi så tidligere. Så er det startnummer, var det 78? Ja, det starter nummer 78, ja. Men han ligger lige bag en række af 3 biler, så han når ikke at se det, før det er for sent. Og det gør manden her heller ikke. Au. Og det er sådan en kedelig en, der er svær at komme udenom. Det eneste, man kan gøre, sådan set, det er, at der står nogle officials derhenne. Så hvis der er en bil, der står der, så giver de lige noget gul-flag, så har man en idé om det. Og den er også, altså ja, og det skal de gøre, men den er også svær at se, ikke? Fordi du har jo så meget fokus, som du selv siger, bilerne de kører til højre og venstre, ikke? Han står der også helt op foran, ikke? Så han har hele feltet, der skal forbi. Og de klarer det rigtig godt, de andre. Der er altså mange, der er ved at køre ind i. Ja, 1, 2, højre, venstre. Det er Mikkel Bang Jonsen, der altså slet ikke kommer afsted, står der fuldstændig i starten, og her ser vi resultatet af det sammenstød. Heldigvis ser det ud til for alles vedkommende bare materiel skade. Og det er jo selvfølgelig lykkeligt, og det gør, at vi var ude i en omstart, hvor der igen er en lille smule, kan man sige, nervøsitet ned igennem feltet. Vellenbo kommer slet ikke afsted. Endnu en gang. Så ud som om man lige var lidt for hurtigt, så han var ved at ståle. Jeg tror ikke, han stålede helt, men måske forkert gear eller noget. Så man kan se, at udstødningsgassen nede i var lidt, så ikke han nok lidt for hurtigt på koblingen. Og Eberhardt er egentlig godt afsted, men netop ikke ved verdens bedste start. Det er også som om den faktisk lige dør en gang, falder helt ned i omdrejningen, og så hopper den og kommer i gang.
Det er lige med at fange punktet med dækkene og motoromdrejningen, det er rigtigt. Hvis den lige når til lidt for godt færd, så ryger den under momentet, og så trækker den bare stadig. Men godt afsted kom bror Martin V. Jensen til gengæld foran. De fortsætter altså med at være dominerende. Igen frem mod hit 3 bytter man de 8 bedste fra hit 2, altså lader resultatet tætte med den lille finte af de 8 bedste bytter, så mand, der sluttede 8, skulle altså starte 1'er og omvendt. Så for Martin V. Jensen var det altså en startposition som 8, og Nikolaj Eberhardt som 7'er. Det er der vendt allerede rigtig, rigtig godt og grundigt op på. Det må man sige, altså. Det er altså 3 side om side. Næsten side om side. Ja, men der skal lige fordeles. Ja, jeg må sige, at jeg er lidt forundret over, at de kan køre de der brede linjer, der kommer afsted med det. Og så bliver der altså kæmpet her. Nikolaj Eberhardt op på ydersiden, ned ad trapper, som man kalder det, så går det til venstre. Den er lidt svær på ydersiden. Ja, det er ikke så slemt. Man har inderbanen, så han bare kan holde radiusen rundt uden at blive kørt ud her, men det kunne han så heller ikke. Så kunne han lige have haft den op ad bakken. Så skal man på indersiden ind i depotsvinget. Kommer han der. Der er græs, der er græs. Øj, det var meget godt red. Og en lille kommentar kom der med nærmest op inden for cockpittet om det. Altså, det var måske også en lille optimistisk forsøg, men det er klart, at han kan se bror Martin Jensen kører herude foran, og så vil man måske gerne med. Ja, jeg tror bare, at hvis det er brorlej, så vil man gerne afsted, inden det er for sent. Det er her i starten, man skal vinde pladserne. Ja, det er der, den store forskel gør. Man vinder ikke løbet i starten, men man vinder altså en god del af racerløbet. Ude foran er det Jakob Borum, der har taget spidsen af feltet foran Bjarne Jensen. Og modsat grafikken sagde, så er det altså ikke Martin V. Jensen nu op på 2'eren. Jo, det er. Undskyld. Og så er vi ude at køre med Nikolaj Eberhardt. Så er det altså nede som nummer 5. Nikolaj skal til at have lidt fart på. Det er lidt svært for ham her. Ja, han kæmper lige lidt mere. Mange lige de der 3 og 4 og ligger altså på nummer 5. Og det er jo helt fint. De slås jo selvfølgelig også alt, hvad de kan for deres placeringer. Og det skal man jo også gøre. Der er ingen grund til bare at forære det væk, når man nu har fået muligheden for at køre med om pokalerne. Der bliver lukket af godt tidligt her. Og så på ydersiden han ser man kan arme ligesom sidste gang. Ja, så går lige smut med. Yes. De nærede så begge to, Bjarne Jensen, Michael Kittevad i den røde, først forbi, og så Nikolaj Eberhardt med rundt forbi, så nu er altså 3 og 4, der er her side om side på vejen. Ja, jeg kommer forbi. Det er en rigtig god overlægning udenpå. Han får gjort den færdig. Nej, han var ellers han var forbi. Men jeg tror, han havde lidt for meget respekt, så han tænkte, er der nu plads, og det er selvfølgelig nemt for os at se herfra. Og ikke så nemt for ham at se inden for bilen af. Er det 3. gang, vi har set Nikolaj Eberhardt køre ud i græsset på vej op mod det polsving? Det er ikke så godt. Det er ikke helt optimalt. Nej, dækkene er ikke så gode. Det må man kende, men altså, det er jo et tegn på, at han desperat gerne vil forbi. Og han havde en rigtig flot overlægning udenpå ned ad trappen, og så skulle han bare holde på, og så havde han sådan set haft den rundt. Men igen, det er nemt for mig at sidde her og sige... Det er super nemt for os at sidde og se og sige, du er forbi, bare træk ind foran og brems, ikke? Den er måske lidt svær, når man allerede har bremset 6,5 meter for sent, ikke? Ja, nu tager han inderbanen den her gang. Der bliver lukket af. Der bliver lukket af og bremset sent for begges vedkommende, og jeg skal love for, at der var så godt skud i Nikolaj Eberhardt Polo. Det synes man kommer virkelig godt ud af svingen, og har noget rigtig, rigtig god traction. Jeg synes faktisk selv nogle gange, når han kommer lidt dårligt ud, så trækker den godt alligevel. Det er... Prøv at se, vi ser det virkelig. Så tager han indersiden den gang, så er den altså... Nu skal du holde den rundt. Nu skal den gøres færdig. Det bliver den også. Efter 2 omgange med rigtig, rigtig mange forsøg på Michael Kittevad, der virkelig har forsvaret sig og kæmpet det bedste, han kunne. Og Nikolaj Eberhardt altså op til nummer 3. Så er der lige et stykke vej op til Jensen og Borum. Og det er lidt kiks der. Nej, nu skal han altså virkelig have fart på. Det her, det viser med al tydelighed, hvor meget tid man hurtigt kan spille på at få lavet nogle halve forsøg på nogle overhældinger, i stedet for lige at sætte den op og så vente til det rigtige tidspunkt, hvor man kan gøre det fuldt. Igen, det er nemt for mig at sige, men det virker bare 9 ud af 10 gange, at i stedet for lige der halve forsøg der, så lige vent 2 sving, og så få kastet den forbi. Og her er en, der også har fuld fokus efter at have vundet hit 2 i Yokohama Supercup i premiereweekenden på Ring Djursland. Martin V. Jensen kigger altså et godt stykke frem mod den førende lige nu. Jakob Borum, der virkelig har kørt sig varm i sin Honda Integra. Ja, jeg kunne forestille mig, hvis de kører på samme dæk, at Jakob har været
bedre ved sin dæk. Jeg synes før, de var ekstremt hårde ved især deres fordæk. Og det er altså bare sådan en forholdstrukket bil, når dækkene først slutter, så er der altså ikke noget at gøre, fordi man både bremser med dem og accelererer med dem. Og selvfølgelig også drejer på den til skyld, men med en bagstrækker, der er det lidt mere fordelt på en anden måde, så du kun bremser med forhjulene og accelererer med baghjulene. Og så har man 2 højresving, der virkelig er hårde ved materialet og hårde ved dækkene, og det var altså til fordel for Jakob Borum, der altså vinder et noget afkortet heat efter det voldsomme startuheld, heldigvis uden personskade, vinder foran Martin V. Jensen 2'er og Nikolaj Eberhardt 3'er. Det er jo svært, men det er jo grunden et stort uheld til at starte med, hvor at man kan sige, der bliver omstart. Og der trækker jeg det lange strå, som man siger, ikke? Og heatet var kortet ned til 5 minutter, så der skulle gives maks gas fra start. Det gjorde du så også, kunne man sige. Det prøvede jeg. Så må jeg så sige, om den holdt. Men de er jo nogle skrappe drenge dernede ved. Det må vi erkende. Ja, jeg tænker, du havde 2 blå poloer i sidespejlen hele tiden. Men jeg får ikke noget for jer. Det har jeg jo mærket. De er simpelthen forfærdelige. De trækker de turboer. Jamen, jeg fik en god start. Der var desværre et færdigt uheld over starten. Anden gang kom jeg godt afsted. Jeg kunne se, at Nikolaj var godt med, men jeg ved ikke, om der var en, der kørte spærret lidt for Nikolaj, eller han kunne ikke rigtig komme fri. Jeg lå i røven af Jakob. Jeg blev ved med at presse den, men jeg kunne sgu ikke komme forbi ham, så en anden plads. Men det der med, at der ligger nogen, der spærrer, det er vel bare sådan en motorsport er? Ja, men jeg mener, når man har spærret 3-4 gange samme omgang, så er det helt skidt. Det var 2 gange, der gjorde. Jeg blev presset ud i sand flere gange om i sving derom, og også ude på langsiden, fordi de ikke gad at lade mig gå forbi, selvom jeg var meget hurtigere. Så det er jeg fandme ikke helt tilfreds med. Men, jeg trækker jo til venstre, fordi jeg vil godt have yderbanen. Og så lige pludselig så går der bare en bil på tværs lige foran mig. Men jeg kan jo hverken stoppe eller gøre til eller fra, så klør jeg jo lige ind i siden på ham nu. For han holder op på tværs, så løber jeg kørt. Men jeg fornemmer, at alt taget betragtning, så er du faktisk okay tilfreds, eller hvad? Jamen, det er jeg faktisk, fordi at, vi lavede ud med, at jeg synes, jeg mangler noget fart. Det har vist sig, det gør vi egentlig ikke. Og vi har stadigvæk også joker i lommen, til vi kan jo op til Padborg Park. Og så skal vi nok være med fremme igen. Ja, et voldsomt uheld, heldigvis ingen skader. Det var alt, hvad vi havde fra Yokohama Supercups første afdeling. Vi håber, I er med næste gang Yokohama Supercup kører. Yokohama Supercup præsenteres i samarbejde med Hadsten Maskiner, Motorsportshop.dk, Pro Bilsyn og Autobottler.dk.